Yes, velkommen tilbage her. Man kan simpelthen få et lille dellys. Så, jeg vil bare lige teste her og lave nogle baggies og noget ind imellem to kejler. Så måske også lige derinde på drift. Men ja, nu lige test her. Og vi ser, hvad skal den her. Ja, så bare ind her. Ellers vil jeg få dem til det. Det er ikke okay. Jeg ramte dig ind. Det er bare lige, men det kan man se. Hvor jeg skulle ikke op på speedrun. Nej, what the fuck. Jeg gør rimelig godt i forhold til, at jeg skal helt. Så kan du prøve lige med at ikke mig fra på. Ja, det var det. Yes. Så vil jeg over til næste. Close call. Ja, du kan se de 3 kejler. Fuck nu af din watercat, altså. Fuck you fucking af! Fuck, jeg håber, at jeg fik det der. Fuck, det var close. Det var close. Fuck. Yes, det snakker vi. We don't talk about that. I didn't say it in